Har du tung øjenlåg eller citrat ud omkring øjnene, brug 5 minutter i seng, enten om morgenen eller før du sover. Placer fingrene eller hånden ved enden af øjenbryn, tryk nu i musklerne og arbejde langsomt op med små cirkulære bevægelser. Gentag ved starten af øjenbryn, fortsæt derefter mellem øjenbrynene med de samme bevægelser opad. Til sidst placerer du fingrene på hånden og glider langsomt ud mod fingrene og til ørerne. Hold tryk i flere sekunder, før du slipper. En enkelt rutine hjælper dig meget, især at når du står op om morgenen, du kan tydeligt se effekt. Du kan gemme video og prøve den i aften. Du laver sådan. Hvad siger?